har en lille checkliste, vi skal igennem, når folk debuterer som medværter. Ja. Og det er en humormæssig afstemning, kan man sige. Ja. Jeg skal nu vise dig tre klip, og så skal du fortælle mig, at det er ikke min kategori af humor, eller også er du ekstremt glad for dem, ikke? Ja. Det vil vi finde ud af nu. Er du typen, som synes, det er sjovt, hvis der er nogen, der tilfældigvis ligger en uldpenis op på skulderen af en DR2-rapporter? Lige nu, så spiller musikken. Det er en rigtig 1. maj-stemningen. Hellemann, shit, den har været tidligere på dagen. No. Så. Og vi er så glade for, at Helle har fået billig bajer til os. Ind over der. Ja, det er lidt langt af på kontoret ved Jesper Ifeldt, ikke? Den kan du godt lide. Ja, det er jo sådan noget at se til højre, se en støder, ikke? Og se væk, se en pik. Men Det var det klippet, skulle jeg hedde for helvede. Nå, men det er perfekt. Har du aldrig hørt det der udtryk, have a monkey on your shoulder? Jo. Eller on your back, have a monkey on your back. Det er, det er abstinenser. Altså, hvis man har sådan en lille abe, der skriger. Det er en pik på ryggen. Det er en pik, når man står til 1. maj med. Jamen, det er helt perfekt. Er du så til mad? Kønsdelshumor? Ja, det er jeg også. Det håber jeg, når du ser det her. Hvad har vi her? Jamen, der har vi paranødder. Der er jo paranødder, okay. Og det er fordi, de skal op i couscoussen. Det er jo ikke sjovt. Jeg vil ikke lige have fået den igen. Og det er fordi, de skal op i couscoussen. Det var virkelig dumt. Det er altså tre. Det er også fordi, hun siger kussen. Couscous. Ja. Altså, couscousen, ja.